Du skulle bare, ved hvad, hvis du bare lader være med at komme ud af elektrik, og lyden bare blev opdaget, så var der ikke noget problem. Fuck! Det var da ganske enkelt imponerende, hvor mange gange jeg kan nå at fucking blive imposter på en dag. Jeg er rimelig sus på Jack, så den så faked en task i cafeteriet. Hvad mener du? Vi stod og downloadede. Kan få et forsvar? Hvor er livet fundet hen? Det ligger i Electric. Electric, okay. Og det er fordi, jeg var i gang med at fikse den der... Og lige da jeg gik, så gik du også. Var det download? Ace, hvordan fanden er du kommet så over det til cafeteriet? For du stod over i... I cafeteriet. Når I startede? Når jeg troede til sidst. Ja, og så løb jeg over. Så gik jeg ind på den der, og Jack så lige siden af mig. Og så går han ud af, så går jeg, og så går han efter mig, og så løber jeg væk. Hvorfor har du ikke lavet nogen attack ind i... Den der anklagede, den er afvist, desværre. Nej. Jamen, hvad skal I høre, Ace af... Nej, det har Electric. Hvad hedder det? Snakker om, hvor livet det er i stedet for. Ace Cafeteria, det blev lukket ned jo, da vi stod der. Hvor er livet? Electric. Nej, jeg har sagt 3 gange. Sag bare, det var sås. Ja, det er meget sjovt. Okay, derovre i højsiden, jeg har lige lavet skraldspanden. Jeg tror ikke, det er Flinders Shields, der kommer. Jeg tror ikke, det er Flinders heller. Jeg satte den jeg gik i derhen, hvor du skal sætte den der, de der kemiglas der. Okay, Jackson, hjælp mig. Kemiglas. Ja, jeg var inde i admin, og jeg var på vej ud, da selv han kom. Okay, Jackson. Jeg var på vej til at kigge games. Nej, du var ikke. Det var jeg da. Jeg stod ude på gangen. Stod sgu da ikke ude på gangen. Skunk, var det ikke dig, der kom ud fra, eller var det Jeppe, der kom ud fra Reactor? Det var ikke mig, jeg så. Nej, jeg har kun været admin. Skunk, hvis det var dig, der forvirrede den, der lige til venstre på cafeteria. Jeg siger bare, at Jack tager sig også. Der må du også scanne dig selv. Der var en eller anden, der kom ud. Der var en eller anden, der lige kom ud fra Reactor. Hvem var det? Det er så nok Ace. Det er så nok Ace. Hvor var de? Livet blev fundet i Oxygen. Og jeg så Jax gå lige omkring det. Ja, jeg har sagt det. Hvor var Oxygen henne? Hvor henne var Oxygen? Jeg så ikke, hvor lyd. Jeg sad bare spændt med report, fordi det blev mørkt. Eller det var mørkt. Det er altså også ret sjovt, men jeg siger bare, at Jax han er... Jeg stod... Jeg kan fortælle, hvad jeg gjorde. Jeg stod og skudte kanon. Og så downloadede jeg... Inden det der downloadede jeg. Jeg har ikke set nogen. Jeg kan ikke huske, hvem der var, der downloadede inden mig op i... Jeg downloadede i admin. Der var en, der downloadede op i weapons. Jeg er rimelig sikker på det, og Jax og Ebbe, de så, at jeg gik ind i admin, og så gik de begge to væk. Ja, fordi vi skulle til at fikse Oxygen. I så mig gå derind, så jeg... Og så gik jeg op i cafeteriet mod Reactor. Ja, det så vi til gengæld ikke. Altså, var jeg den eneste, hvor det ikke blev mørkt ved? Det blev ikke mørkt, men det var min omkreds var jo mindre, så jeg sad bare... Lyset var da ikke slukket, var det det? Jeg sad bare stille, og så fandt mig min report. Jeg tror, han snakker om Ocho. Det blinkede bare lidt. Ja, jeg tror, det er det, jeg snakker om. Altså, umiddelbart flynter sådan en klir og kysser røg på ham hele runden, så... Og jeg ved... Jeg sad også meget af tiden og kysser røg på Jax i Electric, hvor han kunne nok mig over og var alene. Ja, præcis. Jeg mener... For mig? Jax var... Jeg har voted Ebbe, fordi han er den eneste, der beskytter ham. Eller sådan, siger noget. Selvfølgelig beskytter jeg Jax, når jeg ligesom møder ham, hvor jeg bare siger, at han kunne nakke mig. Ja, det kunne også være... Du burde nok bare skip på 7. Så hvem er det? Ja, du burde bare skip på 7. Jeg tror, det er Jax og Ebbe. Jesus Christ, Ebbe har ikke engang dræbt nogen, har han det?
håber faktisk ikke, Ace er død. Ace, hvor kom du fra? Jeg kom ned fra storage, og der har jeg lige set Ebbe gå ned mod shield. Jeg så Skunk og Jax i kvarteret, inden jeg gik over mod navigation. Ja, hvor er lyden? Og... Jamen, kan du forklare, hvorfor det var, du så gik op fra storage, uden at finde lyden med, med Skunk? Ja, hvor var lyden? Det var nede i gang op til kvarteret, nede fra storage. Ja, men jeg var lige gået forbi, så det var det ikke. Du var så... Du lige dræbt ham, du lige dræbt ham! Okay, vote mig, jeg ligger, jeg voter Jax. Jeg tror også, Jax har været to gange rundt omkring lyden. Sådan lidt. Ace, er lige kommet dernede, for jeg har lige fundet fucking lyd. Altså... Jesus, mand. Ace er også bare meget hurtigt til at sås alle andre end ham selv, jo. Ace, gik du til venstre eller højre? Jeg gik til venstre. Hvad? Ace, hvilken task var du i gang med? Hvilken task? Hvor henne? Du er lige kommet... Jeg ville gå ind i Electric, men... Du er lige kommet på storage, er vi enige om det? Ja. Ja, hvad er tasker du? Ja, jeg kom på storage, fordi jeg lige havde bare over ved de der lower engine og upper engine. Og så går jeg derover, så skal jeg til at gå over mod shield. Og så går du op i venstre? Nej, fordi så går Ebbe mod mig, og så går jeg den modsatte vej, fordi jeg sørger på Ebbe og dig. Og jeg gad ikke at dø. Men Jeppe, hvor kom du fra? Så derfor gik jeg op i kvarteret. Jeg kom, jeg stod security sammen med Skunk meget af vejen, og så kom Jax op. Så løb vi opad omkring midtbag og ind i kvarteret, og så splittede jeg løb over, fordi jeg havde navigationen. Jeg vil også godt nok sige Ace, fordi han kom direkte for livet af. Så må I vælge at tro på mig eller lade være. Hvad gør vi? Jeg tager Jax. Jeg tror, det er Jax. Jeg holder øje med Ace i hvert fald. Lol. What? Hvordan kan jeg blive stemt ud på 2 votes? Var der ikke 5 tilbage? Hvordan bliver jeg stemt ud på 2 votes? Hvad så? Hvorfor blev Jax stemt ud? På grund af, at der var 2, der stemte på ham, og der var 2, der ikke nåede det. Jamen for helvede. Nu har vi fået den ene imposter, eller hvad? Ja, det ved du ikke. Altså, nej, men... Jeg siger bare, Jax, han er den... Jeg var så også på Jax. Hvem var det, vi så sige? Første? Jax. Okay. Fordi jeg så ham fake en task. Nice one, Ebbe. Og jeg så Jax oven på livet, da han... Jeg er ikke sikker, men jeg er rimelig sikker på, det er Jax. Oven på livet. Ja, da han dropte ind i oxygen. Jamen, det var runden, den sidste runde, men forrige runde. Men hvad var det, der beskyttede Jax der i den der runde, hvor I sagde, at jeg stod oven på liv, eller havde dræbt en? Var det ikke lidt Ebbe? Ebbe og en eller anden Flinders, eller hvordan man siger det? Jeg har sgu ikke beskyttet ham. Flinders er clear, så det er fint. Okay, jeg tror det er Ebbe, jeg... Jeg har været sås på mig. Så vi har gratis. Du har været sås på mig hele game, uden at komme på nogen runde. Jo, fordi jeg gik... mod shield, og du var den, og så gik du, nej, fuck snakker jeg. Ja, dude, jeg har en task derinde. Ja, men du var den eneste, der hjalp Jax. Både der klarede du ikke nogen task, og dengang vi var over i Reactor, klarede du heller ikke nogen task. Vote mig, jeg er den eneste, der voted. Der vote mig. Jamen altså, hvis så små... Hvis... Hvem voter vi, Ebbe eller Ace? Jeg har votet Ebbe. I må godt vote mig, jeg er så ligeglad. Altså, så... Ja. Sig nu bare, Ace er den første til at fange at tage et vote, men selvfølgelig er det ham. Ace. Jeg har et spørgsmål. Hvad så? Stream sniper du? Nej. Det er meget sjovt. Der må du gerne blame mig, for der tog jeg et fuldkommen, jeg nakkede ikke en. Ace, det er meget sjovt at spille spillet, når folk ikke stream sniper, fordi så er der sådan, så er jo et mysterium om, hvem der sådan rent faktisk er imposterne. Præcis. Ja, præcis. Ace, du har været, altså der er ingen grund til sus Ebbe overhovedet. Han lavede ikke en eneste kill den game. Han var den eneste, og der holdt med. Og jeg løb derhen, hvor alle min taskring faktisk var på kortet. Og du starter med at sus mig, fordi jeg står ved download, hvor du laver præcis den samme task, og vi står der præcis samme tid. Ja, men du... Og jeg vælger ikke at dræbe dig, kapiteren der. Så var det også, det var sidste game så. Fuck, Ace, han streamsniper bare. Det er 100. Streamsniper weird champ, det er virkelig fucking weird champ. Har du regnet med anden, når du hører børn ind? Plejer ikke at være problem. Det ødelægger bare spillet. Ja, det er sgu ret fucking puka. Men til gengæld så forstår jeg hverken. Ebbe han vælger ikke at skip mig, og så Ebbe han vælger heller ikke at kaste den fucking videre på Ace, mand. Ace han er den første til at stemme, mand. Han skal da bare lige slynge ud med, hvem han tror det er, mand. Det skal da også bare kæmpe så også lige der, mand. Forstår jeg ikke, skulle ikke være der sjovt ved at spille, når man snyder, man får ikke glæden af at vinde, hvis det er 100% win chance. Jo, fordi så virker man bare som om, man er god, men når man er så fucking mest obvious, så er det sgu ikke...
Altså, så bliver jeg fucking våget ud, fordi Ebbe han vælger fucking ikke at stemme på nogen overhovedet. Altså, var det ikke kun mig, der stemte på fucking Ace the Game der? Hvad hedder det, Ebbe? Det er, altså, det er fint nok, du ikke dræber nogen, ikke? Men du må godt lige hjælpe mig, når jeg står i en situation, hvor folk lige sørger mig. Jeg synes nok ikke, men det er okay, bare på grund af, at jeg har fundet ud af næsten ord. Bro, du kan ikke finde ud af næsten ord på den der måde der. Du laver ikke to random hits på den måde. Ebbe, du stemte engang selv på Ace, mand! Oh my god. Seriøst, mand. Jeg er godt nok kommet sammen med den ene efter ene pepega-peposter. Altså. Det gjorde jeg jo også. Det gjorde du ikke. Du stemte engang på ham. Jeg var den eneste, der stemte på ham. Jeg var ikke røget ud der, hvis det var. Hvis du bare havde valgt at stemme på Ace i den situation der, så er jeg ikke røget ud. Nej, men Ebbe, du kan da se. Det her, det er jo en af mig, der bare sidder og så Ace. 0% win rate. Jamen, det er sgu da også klart, når man fucking skal stå for alle killsene, og man skal endda... Man kan ikke engang fucking... Ikke engang i vote kan man regne med fra sin teammate, altså.